Hej YouTube. Det er den sidste del af min tutorial. Som du kan se her, så er vi næsten der. Meget tæt på. Det du gør nu er, at de sidste hjørner, de skal sættes, vendes, drejes på plads. Som du kan se her, sådan at den gule passer med den midter, lige op på den samme side, og den orange, det er bare et eksempel, at den orange passer med den smitter der, og den blå passer med den smitter der. Så du kan se her, den sidder dog på dens rigtige plads, hjørneplads, men den passer ikke med farverne på samme side, det vil sige, at den er drejet forkert, du kan se. Så det du vil gøre er, holde den uløste hjørne nede i venstre hjørne, højre hjørne, som du kan se her, som jeg har her, den sidder her. Det du vil gøre følgende algoritme: ned, væk, tilbage, tilbage. Og det vil du, det er egentlig bare den algoritme du vil gøre. Og det vil du gøre indtil at denne gule, den sidder heroppe, så den gule sidder på toppen. Så ned, væk, tilbage, tilbage. Som du kan se nu ligner det en lort, men don't worry. Så du bliver ved med at holde den på denne side, så drejer du det øverste lag hen til den næste, så den næste, der er uløst, sidder nede i højre hjørne. Og så laver du det samme. Ned, væk, tilbage, tilbage. Og det bliver du ved med indtil at den gule sidder heroppe, indtil den er løst. Eller indtil den gule sidder her. Så ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage. Så du kan se nu, så har du løst den. Hola. Så du kan se, lave en tilfældig en. Du kan se, du kan for eksempel ende noget med, at du har alle 4 hjørner uløste. Men det er det samme, det gælder. Du tager ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage. Og det vil sige, nu er den hjørne løs. Så trækker vi den væk hen til den næste. Så den næste sidder nede, næste der er uløst, det sidder nede i højre hjørne. Ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage. Tager vi den næste hen til den, hvor den skal sidde, til den næste uløste nede i højre hjørne. Ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage. Tager den næste. Ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage, ned, væk, tilbage, tilbage. Så du kan se, nu har han løst den. Jeg håber virkelig det hjælp. Jeg har ikke brugt en skid krudt på det. Jeg keder mig bare, okay? Don't judge me. Anyways, jeg håber det hjælp virkelig. Så I må gerne subscribe. Men ja, jeg er en tart, så gør det alligevel. Hej.